sidder op her. Ja, det. Vender bolden igen, og så er Cruyff. Med Cruyff. Falder lidt tilbage, så kan den være der! Og der ser vi det, vi har talt om hele aften. Du skal score på dine chancer. Og det gør Grøn. Den Grøns forsvarsspiller i en mod en situationer. Ja, der kunne den komme. Der var det! Der kommer han! Klotsberg, som han bliver kaldt, går ind og scorer et hurtigt mål. Hvilket modsvar til Randers og Grøn. Så står den 1-1, og de tre point er så nu på Vestegnen. Så jeg ved ikke, om der er flere pauser for spillerne. Nu håber han har lavet det. Er det en lettet Fredberg, vi har heroppe? Ja, det er det virkelig. Ja. Det er en monsterlettet Fredberg. Jeg synes, det var en kamp på højt niveau. Jeg spiller virkelig en god første halvleg. Ja. Grøn spiller virkelig en god anden halvleg. Så jeg synes egentlig, det er fair nok mere det. Er det ikke meget dejligt, når man tænker over det? Det der ene mål, Lilleløs laver faktisk, er super vigtigt. Og det er ikke engang løgn jo. Sådan helt alt forholdet, der er det pisse vigtigt, ja. At det er det, der går ind og bliver det afgørende. Det er alt afgørende for altså, hele vores sæson, at vi begge to leverer. Og heldigvis så er det Lilleløs sejr, der i dag bliver totalt udgangs. Og du går op i en 4-2-4. Tænker du ikke, at det kan blive straffet den anden vej? Jo, men altså, som jeg har sagt 100 gange, det er holdet. Altså, der er alt her. Og 4-2-4 eller 0-10 eller hvad jeg skal spille, jeg kommer op og får altså, det afgørende mål. Og han er så lige ved at score det afgørende mål for deres side til sidst. Så jeg synes, det var en pisse fed kamp at spille. 100%. High risk, high reward, som man siger. Ja. Det var... Siger vi til det, Grøn? Jo, altså, jeg synes egentlig, at Frederik siger det meget godt. At han kunne have scoret, havde to rigtig store chancer i starten, som måske havde lukket kampen lidt anderledes. Får jeg reddet, slags bliver reddet til sidst, ikke? Hvad tænker du, da du brænder der den sidste? Det er jo en sejr, hvis du scorer. Ja, men det var også det. Altså, nu kunne jeg lige se den derovre. At, ja, jeg desværre bare... Jeg skulle bare skudt kort i ånden, så havde vi stået med 3 point. Men det er jo sådan, det er tæt kamp. Og... Hvorfor vælger du ikke det kort i ånden? Fordi jeg valgte det lange, så. Var det derfor? Ja, ja. Det går så hurtigt, splitsekund. Ja, altså normalt så langt John går også ind, hvis det er, jeg ikke går ind og blokerer der. Men kan du til Frederik, fed kamp og ja, højt niveau i begge kamp. 100%. Tillykke med sejren, og ja, tillykke med en sejr. Det er lang tid siden jo. Ja, ja. Så det er altså, god, nye stil på vej. Gode vibes. De kalder ham ikke for sjov, Klotsberg.